Altså, jeg har noget med... Ej, det er ikke talent på den måde, men det er sådan en underlig, det er en underligt sådan hjerneting. Ja, altså... Jeg har sådan noget med ord. Med ord, der skal passe sammen i nogle kasser. Jeg skal altid have det til at passe med fire, altså det skal være lige antal. Ja, men altså, jeg er sådan rimelig stabil i mange andre kunstneriske genrer, det vil jeg sådan sige. Så ordet talenttyven for eksempel, T-A-L-E-N-T-T-Y-V-E-N, så mangler der jo noget. Jeg tror nok for mange, at det er nok rimelig hemmeligt for nogen i hvert fald. Så putter jeg et punktum ind, så passer det. Det er sådan noget, man skal passe sammen. Det er ikke talent, det er måske mere en mærkelig ting. Men...